Svømning er et vigtigt redskab og noget, som mennesker gennem hele livet har stor glæde af. Jeg ser frem til at lære mere om resultaterne af projektet, vigtigheden af at lære at svømme, og hvordan man bedst lærer det. Fordi alle skal lære at svømme. Tusind tak. Danmarks Royale Ugeblad.